sammen, velkommen til den her video. I dag der laver vi må ikke sige challenge. Okay, vi skal nok sige det lidt. Vi er lidt bagud med tiden. Og vi har en masse ting her, vi kan vælge at bruge. Vi har en elastik. Kom, vi begynder bare. Vi tager bare elastik først. Okay. På armen. Nej, vi tager om, hvem der starter med at få den. Sten, tak papir nu. Yes. Men er du her på benet? Jeg vil heroppe. Ja, okay. Sagde du ikke noget der? Ej, men selv man kan have set det for det tidligere afsnit. Prøv at se det. Jeg skynder det nu. Det er godt. Elastik er ude. Vi tager Brian her ned med hånden. For shit. Okay, en hånd. Kan du hånden ikke? Nej, jeg ikke hånden. Jeg stemmer nu. Jeg synes så bare sige af lige om lidt. Det er ikke. Jeg ramte altså ikke venner, så det er din nummer. Jo. Nu ramte lige her på midten. Prøv lige venner at se det her, jeg fik fra elastikken. Kom nu, sæt din hånd, man. Tag ikke tiden. Ej. Ej, jeg ramte ikke. Jo, du gjorde så. Du ramte sådan lige her. Ja. Fuck, mand. Skal du til tabe, eller hvad vil du? Ja, lad os bare gøre det. Fuck, mand. Jeg siger lige, hvis ingen af os siger af på noget tidspunkt, så har vi begge to, Nej, så slår vi sten, saks, papir, om hvem vinder. Hvor højt er det fra? Det er fra hovedet, det er fra mit hoved. Ja, men pæn tæppe egentlig. Hvad? En pæn tæppe, det er godt for de ting. Kom nu, smadr min fod, kom nu. Maja. Nej, sgu da. Kom nu. Au. Ja, han sagde au. Ja. Minus 1 point til dig. Med. Jeg skal lige se, om din mor kommer. Nej. Manus, den tæller stadigvæk. Det er fra den gamle video med. Se. Nej, det er bare, hvad vi sagde sidst lavede den. Ja, det er så fejl. Folk, jeg kan bare føle, hvordan det... Derfra. Den ramte en lille tå. Jeg ramte heller ikke. Ramte det der. Så har vi bolde og slag nummer i. Hvad vil du have? Jeg synes, vi selv må bestemme her til sidst. Hvad vil du helst have? Jeg vil helst tage bold til. Så tager jeg slag, og så tager du bold. Ej, så tager vi bare slag begge to. Okay. Slutter jeg med bold. Vil du ikke starte med at klasse mig? Nej. Nå, okay. Det var faktisk kun lidt over. Hvad? Det var faktisk kun lidt over. Nu de har slået dig sådan lige ind. Prøv at se her. Au, vi bare fordi, så kan vi se mig. Nå, vi er videre. Så skal jeg slå ham. Ej. Stiller helt ind. Nej, du hold hånden. Ny. Okay, så Det er ny. Ja, så tæller vi det af, ikke? Tæller. Han tager til. Nej, det tæller heller ikke. Det ramte ikke. Jeg ramte på ryggen. Der er ny. Ej. Der er ny. Så. Så er det bare den. Skal jeg starte? Gør bare det. Og jeg er fucking dårlig til bolden. Hvordan er i gang med den skærm? Jeg har lige fået en ny stjerne. Yes, den er taget. Jeg blev ramt. Ja. Du ramte mig. Ansæt heller ikke. Du kan ikke bare tage den store nu. What? Nu tager jeg den store. Så må jeg tage den store selvfølgelig. Ramte jeg? Ja. Den gjorde lidt ondt. Lidt?
Ja, lidt. Hvis jeg faktisk misser nu, så er jeg fucking dårlig. Okay, den ramte lidt, den der. Kom nu! Jeg har ramt dig! Nå, vi sagde ikke af på noget tidspunkt nu her. Skal jeg så sige elastik? Nej, den har vi så også. Skal vi så ikke bare slå sten, så papir om det? Det er lidt. What? Så, nu er vi klar til sten, saks, papir. Hvis du fucking gjorde det! Jeg synes, slag nummi. Slag nummi. Hej. Hvad vil du sige? Hmm. Har vi egentlig taget prank? Time out. Venner, vi har fundet en løsning. Vi bruger en bog her. Over foden. Og den her gang sætter vi jer hernede, så I kan se det hele. Men vi tager lige noget Lego-bil her. Halløj, så her. Sådan der. Og det var sådan her. Ja. Og det lille barn. Ja. Det går faktisk mere end den, man tror. Hvor mange sider er den på? Sider? Det kommer også lidt an på, hvor meget den vejer. Hvis jeg siger af nu, så har jeg tabt hele challengen. Så. Siger 50 til 100 sider. Okay, så. Op i. Jeg skal lige binde til det. Au. Det gør jeg så fucking næst, tror jeg. Skriv lige ned i kommentarfeltet, om I har set kongen i stedet for dronningen. Jeg tror, det gjorde den. Nu sagde jeg, haha. Tag det ikke. Nej. Okay, det gør altså mere ondt, end man skulle tro. Ja. Hvad skal vi så tage? Bakkeris over fod. Nej. Ja, der siger, at vi skal. Det kan være, at vi skal enten uafgjort så. Nej, altså, hvis jeg har en vinder. Skal vi tage bold så? Skal vi tage bold i nummi? Den gør jo ikke særlig ondt. Skal vi ikke prøve den igen? Eller hvad, hvis vi tager Lego og går på? Okay, det var faktisk en god idé. Okay, pause lige videoen, så vender vi lige tilbage. Så er vi tilbage alle sammen. Så har vi fået Lego. Og nu har vi valgt, at nu går man på det. Og hvis der er ingen af os siger af, når det er, vi har gået på det, så stiller vi os på det samtidig. Og den første, der går af, har tabt. Men det tæller ikke, hvis man falder af, så starter vi forfra begge to. Okay. Skal vi lige teste, om det overhovedet kan være ud? Jeg tror, de skal vende ordentligt. Vi vender den nemlig ordentligt. Ja, Ellers så tror jeg, det er fint, hvis de bare ligger på alle mulige. Ja, okay. Skal jeg starte med at gå over? Jeg kan godt starte, hvis det er. Okay, det må du da gerne. Og hvis Magnus han ikke siger af nu, hvis du bare siger så har du tabt. Gør det ondt? Nej. Vent lige, hvad hvis jeg prøver at samle det sammen? Det er lidt venner. Vi kommer tilbage lige om det. Det går bare ikke sådan, som vi troede. Så nu har vi lige konstateret lige om det. At det gør faktisk lidt ondt. Hvis du gør det ondt? Nej, skal vi ikke bare lave os konkurrence? Og man kan bare stå på det i lang tid, og man skal huske. Man skal hele tiden bevæge sig. Altså, du skal jo vrikke sådan her med foden. Man skal hele tiden stå sådan her. Så får jeg en klump Lego her, og så får Magnus en klump Lego. Jeg sætter det godt sammen, så det gør mere ondt. Hop. Det gør faktisk lidt, som man gør det. Skal vi bare tage... Du siger af? Ja, okay, men vi skulle gå af den her. Magnus er af! Nej, du skal åbne. Ja, okay, fair nok. Ja.
Okay, han klarede det faktisk, Magnus. Fuck, der var en, der satte sig lige på min nerve. Gør det til sådan. Ja, Fuck, man. så slår vi på lidt. Vi skal være, men nej. Har jeg ikke et eller andet, jeg kan stå nulle med? I skal vide, at det her, det gør fucking ondt. Så lige noget Lego til mig. Nej, du må fandme selv tage. Kan du ikke lige give mig et stykke? Okay, ja, tag en dør. Nice. Jeg elsker dør. Venner, det gør fucking ondt. Eller skal vi bare prøve, at vi går på det igen? Okay, det kan vi godt. Er det siddet helt fast på det? Fuck, man. Og jeg tror faktisk, efter nu, hvor vi har stået på det i lidt tid, at så tror jeg, vi har fået en følelsen af, hvor ondt det gør. Men Vi kan selv på det derhjemme og tage og skille noget af det. Men det kan også være, fordi vi ikke har not Lego, måske. Men altså, det er ikke helt sikkert. Og den her vil jeg ikke have, at vi bruger. Nej, det er sikkert. Og så vil jeg se. Man kan skyde hinanden med. Ja. Men den skyder du ikke mig med. Au, for helvede, du ramte mig en diller. Skal vi ikke tage den her, så? Kan jeg ikke tage den her? Den gør altså ikke særlig ondt, Magnus. Nej. Lidt af lige nogle plader og sådan der. Okay, venner. Det er lige en Lego. Så venner, så er vi klar. Magnus, starter du, eller skal jeg? Skal jeg ikke bare starte? Okay. Fuck, man, min tæer. Fuck, jeg har fået mærke. Det var det ondt. Nej. Så dig. Ja, jeg ved ikke faktisk ikke, om jeg kan klare det. Samler lige lidt dem. Okay, så Sådan der. 3, 2, 1. Værsgo. den er lige på togen. Du sagde Ja, vi har lidt af det mig. Den der, vil du ikke sige, den tæller. Ja, det var fordi, at det blev samlet ved mig. So we have, vi tager det her, jeg samler. Men I må jo lige sige, at den blev faktisk ikke samlet ved Magnus. Nu prøver vi, og hvis Magnus han siger så skal vi det bare igen, jo. Indtil der er en, som ikke siger det. Det lød ikke godt, det der. Nej. Nej. Så. Jeg må reagere, jeg tabte. Så. Stor sejr til Magnus her. Respekt til Magnus. Så vi har ikke bare andet end at sige. Tak vi ses i næste video. Husk at like og subscribe, og så ses vi her næste gang. Og husk at gå ind og tjekke for at sige, det er min kanal. Hey. 2 i. Hey.